kommer snart även komma hit. Snart vid pöben. Anfalla oskyldiga människor. Anfalla judiska butiker. Kvinnor, barn, gamla. Misshandla dem på öppen gata. Ja, så galt skulle det jo nødig gå her. De slet. Min farbror og hans frau. Slipper de væk med dem. Væk. Nu er vi jo i Norden, ikke? Det er da en anden mentalitet. Tror du, at tyskerne har det også? Jeg indbildede mig faktisk, at jeg selv var tysk. Men sandningen viser det sig bare en helt anden. Frantz. Hvad skal jeg? Ja. Jamen, luk dig op. God aften. Nu skal vi forstyrre. Men vi har en anholdelsesordre på Veronica og Frantz Fischer. Nej, nej, nej. Nej, Frantz! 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 Læg den pistol. Tag det ud. Det er en fejl. Det er en misforståelse. Tag det roligt, ikke? Giv mig den der, inden at der er nogen, der kommer til skade, ikke? Det gør alting værre. Hvad bilder de dem ind? Kom her masen ind i et privat hjem på den her måde. Jeg havde en helt klar aftale med deres chef. Jeg ringer til ham med det samme, så vi kan få opklaret den her pinlige misforståelse. Vil de være så venlige at gå ud og vente i hallen? Politimesteren beklager dybt, men der er altså nogle af hans folk, som har kludret meget i det. Og derfor så bliver de desværre nødt til begge to at møde op på stationen. Men jeg tager med selvfølgelig, så får vi reddet trådene ud. Jeg tager også med. Jeg tror, det er bedre, det er lidt diskret. Vi... jeg er sikker på, at det kommer til at ordne.